Nu når vi har lavet de her 6 øvelser, og vi har lavet mange af de andre ting, som I også har set på videoerne, så er det jo et eller andet sted sjovt, hvis der man begynder at kombinere tingene sammen omkring alt det her. Hvor langt er vores hund? Hvor langt er jeg med min hund? Altså dig. Hvor langt er du med din hund omkring de her ting? Playsport, frisbee, som der ligger herhenne, som jeg gør på en anden måde, også end den, I har set. Nu må hun ikke tage den. Godbiden. Det her impulskontrol med det her, med bolden, med det her, det må man ikke tage. Du ved, hun kigger på det. Fint nok, lige snart hun kigger tilbage. Jamen, så får hun godbiden, ikke? Den er her, skal jeg. Lad os se, om det virker. Lad os se, om det virker for jer. Og begynder at lave nogle af de her kombier. Så det vi gør med de 6 basale øvelser, som der skal sidde så sindssygt stærkt hos jer, at når jeg ringer til dig klokken 3 om natten, så siger jeg øvelse 3, og så siger du, jeg lige et øjeblik. Samme gør du med din hund. Lad os se, om det virker. Coco, kom. Vi går her. Lige så stille og roligt. Så pludselig, så smider jeg sådan en dummy der. Smider en til. Og så smider vi lige en af de slemme ting. Altså bolden. Når jeg siger slemme, så er det sådan en, den er fandme svær ikke at tage. Ikke? Så er den der. Hun duttede mig på hånden der. Værsgo. Der er nu frisbeen hernede. Jeg lægger lige en godbid i den. Whoopty. Hun vælger ikke at tage den. Rigtig godt. For det skal hun ikke. Playsportet. Bliv. Jeg har loadet træet. Søger. Hjem igen. Ja! Sådan der. Target. Øvelse 3. Øvelse 4, det var det her med, at hun gik efter mig. Øvelse 5. Nej. Altså, den sidder også rimelig. Den er heroppe, skal jeg. Jeg tabte den ikke. Og øvelse 6. Bliv. Jeg lavede lige en dut på hånden, ikke? Bliv. Hun er der. Down. Down. Altså, hun skal ikke dut. Hun skal have hovedet nede, sådan der. Så tager jeg bare godbiden ned og lige venter. Kæler. Sådan der. Og hun kunne heller ikke kæle, vel? Så det har vi også lige med. Det her med, det er virkelig skært. Det var godt. Så har vi lige taget den sidste ting med, som vi ikke har vist. Men det er jo nogle af de sidegevinster, vi får. Det er jo, at den her klud her, kan vi jo tørre vores hund. Og det var godt. Sådan der. Kan vi tørre hunden lige så stille og roligt. Lige. Sådan det her. Det følger med, ikke skat? Så kommer det også lige sådan her. Ja, du har også lige her for øjnene, og du skal da lige vaskes. Ej, var det godt, skat. Sådan det her. Ikke? Sådan kan vi gøre det. Og det er jo fordi, vi har lavet det her med kæle, og det her med æge, og det her med at lave down og alt det her, at hænderne får en anden værdi. Ikke? Så de ikke begynder at løbe efter alt det her. Nu vælger hun jo Playsport, og så, det er fedt. Hun elsker at ligge, det ved vi jo. Men så vælger hun den. Playsportet der. Fordi hun elsker at ligge ned. Ikke? Og så bare for at prøv at høre, alt det her, vi egentlig begynder at putte sammen nu, det er jo rigtig, rigtig sjovt, at vi kan gøre det. Og kan I huske, jeg havde loadet den her over, jeg havde loadet den her frisbee, så den her gang får hun lov. Så det er noget af det, I kan få ud af alt det her, og gå pænt og lave alle de her ting. Så nu giver jeg hende lige den som den sidste, inden at vi stopper den her video. Så du kan prøve at gøre noget af det samme med din egen hund, og se og begynde at kombinere de her ting som perler på en snor, så det egentlig begynder at blive sjovt. Og så har du alle mulige ting, du kan trække op af hatten. Det er jo rigtig sjovt. Kom, lad os gerne. Kom. Og så sætter jeg hende lige, så hun ikke er i tvivl om, at den her gang må hun gerne tage den. Søger. Ja. Så, den der kunne jeg også tage, den der kunne jeg også tage. Sådan her. Altså, at det begynder lige så stille og roligt. Værsgo. Og virke. Og det gør det også for jer, hvis I er standhaftige nok omkring det her, og hvis I har langsomt travlt. Mere langsomt end travlt, husk det, ikke? Så det var bare det. Det er begyndt at kombinere nogle af tingene sammen. Så får I jo verdens fedeste samarbejde sammen med jeres hund. Så vi ses. Jeg træner lidt videre med hende, og så kan I jo tage hunden i hånden, og så gå ud i haven og gøre de samme ting.